Jo, jeg hedder Shaka, og du skal komme her på Vostrup, hvor jeg er så heldig at sidde lige nu og gå. Og grunden til, at du skal gøre det er fordi, at det er en oplevelse, som du ikke kan få andre steder. Det er det vigtigste år i dit liv. Så kom. Vostrup Efterskole har haft en stor betydning for min udvikling. Man kan sige, altså de år, hvor man går på efterskole, eller var i hvert fald for mig nogle rigtig vigtige år sådan generelt, hvor der skete alt muligt, og i hele den forbindelse har Vostrup betydet rigtig meget. Hele det der med at i virkeligheden komme væk hjemmefra, og så skulle fungere i en anden social sammenhæng, det var noget, der gav mig rigtig meget. Og så den her ret professionelle måde at arbejde med tingene på, altså de stykker, som jeg var med til at sætte op hernede, synes jeg virkelig var høj standard. Det vigtigste, der skete for mig på Vostrup Efterskole, det var de relationer, som jeg fik lov at opleve hernede. Det var det allervigtigste. Både til lærere, men også til elever. Altså, jeg tror, at alle de oplevelser, som vi har, har en betydning længere hen i vores liv. Og gå her på Vostrup Efterskole har helt klart også haft det. Men sådan at helt at pinpointe, hvad det sådan helt specifikt har gjort i mit liv, synes jeg er svært, fordi det handlede meget om, det var dannelsen af mig som person. Og der er det en af de delelementer, som har været rigtig, rigtig vigtige. Altså det minde, som ligesom bedst beskriver min tid her, det var, at vi skulle lave Grease hernede, og hvor jeg skulle spille T-Bird, og så fik jeg lov til at moone en hel uge i streg nede i teatersalen, så det var fantastisk. Det viste meget godt, hvordan det var at gå her. Jeg har ikke altid vidst, at jeg gerne ville lave noget med musik. Jeg kunne bedst lide faktisk at spille fodbold, da jeg var yngre. Men min far laver musik, og han er amerikaner, og der bestemmer fædre nogle gange lidt mere, end de gør her i Danmark. Så han bestemte, at jeg skulle begynde at spille musik, da jeg var 11, tror jeg. Og så begyndte jeg at spille guitar, og så havde jeg min første guitar-time, og så synes jeg, det var helt vildt fedt. Og så har jeg været beat af det lige siden. Altså, efterskolen har jo haft betydning på flere forskellige måder for, hvordan at jeg er endt med at have hele min karriere. Men jeg vil sige, især det med at arbejde rigtig altså professionelt med tingene og blive taget seriøst. Det var jo ikke... Der var et stort kreativt frirum, og vi fik jo lov til at prøve en masse grænser af musikalsk også med de teaterstykker, der blev lavet. Men det var hele tiden... Det var hele tiden meget professionelt, og det var hele tiden ret disciplineret. Og det synes jeg egentlig er noget, som jeg har taget meget med, at det skal være sjovt, og det skal være fedt, og det skal være eksperimenterende, men det er også, du ved, det er også et arbejde, vi har. Og den oplevelse af at se, at det kan egentlig godt lade sig gøre, og der kan godt være plads til den måde, som vi alle sammen er forskellige på, det var i hvert fald en rigtig fed ting. Så jeg prøver også på at opleve den i mit liv nu, men det er helt klart noget, som er definerende for den tid. Man skal sgu have prøvet det her af, og jeg vil i hvert fald sige, at ja, jeg kan kun anbefale det 100%. Jeg synes virkelig, I skal komme ned og kigge.